velkommen til den her video. I dag der sidder jeg sammen med Idi, og vi skal filme en lille Q&A til jer. Vi har spurgt jer på Instagram, om I ikke vil stille os en masse spørgsmål, fordi vi tænkte, det er lang tid siden, vi sådan har catchet op med jer. Der sker sindssygt meget i vores liv, både sådan forretningsmæssigt. Idi, hun er sabbatår. Og jeg tænkte, især lige nu, hvor vi alle sammen har rigtig meget tid til måske at searche the interwebs, så kunne det være hyggeligt lige at catch up en lille smule. Hey fans! Jeg popper lige lynhurtigt ind for at fortælle jer et par ting, fordi at vi nærmer os jo snart konfirmationsperioden, og i den forbindelse vil jeg selvfølgelig gerne dele nogle tips og tricks til nogle konfirmationsønsker, og det er selvfølgelig i samarbejde med ByBeal, fordi jeg er ByBeal ambassadør og har været det i mange år efterhånden. Jeg elsker ByBeal og har altid syntes, at smykker er en sindssygt god gaveidé, fordi det er bare noget, som noget, der holder en masse minder, det er samtidig noget, du kan bruge i mange år, og især hvis smykkerne så også er tidsløse og klassiske, så synes jeg, det er en mega god idé. Så jeg har altså samlet en masse af mine ByBeal favoritter, som jeg gerne vil fortælle jer om i dag. Det er måske nogle, I kan ønske jer konfirmation eller nogen, I kan ønske jer inden, så I kan have den på til jeres konfirmation. Og vi har faktisk også samlet alle smykkerne på et link nede i beskrivelsesboksen, fordi nogle af de her smykker udkommer faktisk først 1. april, men hvis I bruger linket, som står nede i beskrivelsesboksen, så kan I altså bestille dem, inden de udkommer. Og noget andet, som er mega blæret, det er, at den her nye smykkekollektion, den altså er lavet af 100% genbrugsguld og genbrugssølv. Og det er faktisk ikke en ting, jeg ved særlig meget om, men faktisk så er smykkeproduktion en af de mest forurenende produktionsmetoder, der er derude i verden. For eksempel til at skulle udvinde guld til kun én enkelt guldfingerring, så kræver det altså, at man springer over 20 tons bjerg i stykker, og så kommer der alt det her med sådan dårlige arbejdsforhold for minearbejderne, der er kemikalier, som f.eks. cyanid og arsenik, og alt det her, det er sindssygt forurenende, og det kommer til at skabe konsekvenser for både vores planet, og for os mennesker, og for dyrelivet. Den her nye ByBeal-kollektion, den er altså lavet 100% genbrugsguld og sølv, og derudover så vil fremover alle ByBeal-smykker være lavet af det her genbrugsguld og sølv, og så vil de som et af de få smykkebrands i hele verden, altså få den her certificering, at de udelukkende fremstiller smykker i genbrugsmateriale. Og det synes jeg er mega blæret, fordi hvis man støtter sådan noget her, så er det bare et af de der få små steps, som man ligesom kan tage og leve sådan lidt mere bevidst tilstedeværelse i en lidt mere bæredygtig verden. Så kæmpe thumbs up herfra. Men tjek som sagt linket ned under i beskrivelsen ud, og så kan jeg lige prøve at vise jer nogle af de smykker, som jeg har taget på, fordi jeg tænker, at det kunne være nogle rigtig fine konfirmationssmykker. I ørerne her, der har jeg noget fra deres Jungle Ivy kollektion på, og det her det er faktisk dobbelt op på miljø, fordi udover de lavede genbrugsguld og sølv, så planter ByBeal altså også et mangrovetræ for hver af de her smykker, der bliver solgt i kollektionen. Og mangrovetræ er et af de bedste træer i hele verden til ligesom at omsætte CO2 til ny og frisk ilt. Så jeg har altså to i her, og den bag det, som jeg har i min nummer 2 hul, det er deres Jungle Ivy Sparkle String, som er sådan en mega fin, enkel og hængende ørering her. Man kan selvfølgelig have den på alene, eller man kan kombinere den med andre. Jeg har for eksempel sat den sammen med min Jungle Ivy Hoop i Pearl. Den ser sådan her ud og har også en masse af de her tråde hængende ned fra sig. Sammen synes jeg, det giver sådan en mega fin rest og en lille smule anderledes look. Derudover så har jeg selvfølgelig min Jungle Vine halskæde på og min Beautiful World halskæde. Jeg elsker kombinationen af de her to sammen. Jeg synes, at Jungle Vine er mega fin, hvis nu du har sådan en blonde kjole på, eller en, der går sådan lidt højt op. Så en mega fin og mega enkel. Og jeg ved selvfølgelig også, at I elsker Beautiful World lige så meget, som jeg gør det. Jeg har haft den her halskæde på i, I don't know, 6 år eller sådan noget. Det er simpelthen bare et totalt statement smykke. Og udover halskæden, så har han faktisk også på i armbånd. Her der har jeg kombineret to af mine favoritter, som er min Beautiful World armbånd og mit Rainbow armbånd. Jeg elsker kombinationen af de her to, og faktisk så har jeg det her på til hverdag altid, men man kan selvfølgelig også dresse det op til sin konfirmationsdag. Der er generelt bare vanvittigt mange forskellige sådan, kombinationsmuligheder med de her smykker. Og derudover har jeg på mit andet håndled mit Scarlet armbånd og min Jungle Vine armbånd. De her passer også mega fine sammen og bare så vanvittigt sådan klassiske, simple, mega lækre. Især det her Scarlet armbånd, synes jeg er simpelthen så fint. Det har små perler på sig og vil være perfekt til sådan et konfirmationslook. Eller selvfølgelig som en gave. Derudover så vil jeg gerne vise jer nogle nye ringe, som ByBeal de lancerer her den 1. april. Det er deres Wave ringe, som altså ser sådan her ud, og man kan få dem enten i almindelig guld og sølv, eller du kan få dem i sparkle versionen med nogle sten på. Og det jeg elsker ved de her, det er, at de er simpelthen så fine og simple og enkle bare i sig selv. Dem har jeg en på her, som jeg synes er vanvittigt flot som sådan en statement ring. Men du kan altså også gøre det, at du for eksempel stacker dem, og de har sådan et bestemt mønster, som gør, at de er ret nemme at stacke. For eksempel her har jeg dem på i guld, er den i sparkle, og øverst er den i den almindelige guld. Som sagt findes de selvfølgelig også i sølv, og generelt synes jeg bare, der er vanvittigt mange forskellige muligheder med de her ringe. Og når vi snakker om Wave-ringene, så vil jeg også virkelig gerne lige vise jer Wave Sparkle øreringene. Dem er jeg personligt obsessed med. Jeg synes, de er så flotte. Ida, dem skulle du også lige prøve at se. De her, de er virkelig fine. Så det er en hoop-ørering. Altså, den er rund, men den kommer i det her wave-mønster, og jeg synes bare, det giver sådan et flot og lidt særligt touch. De er mega fine og mega sådan feminine. Og stadig en lille smule blæret. I ved jo, at jeg også elsker mine wave-øreringe, og det her, det er sådan en perfekt måde ligesom at kombinere wave-øreringene med en hoop. Prøv at se her. Det er pænt. Det synes jeg virkelig er pænt. Dem her kan I selvfølgelig også tjekke ud på linket nedenunder. Og nogle af de sidste ting, jeg gerne vil vise jer, det er blandt andet deres seashell ring. Den ser sådan her ud og bare mega fin og sådan simpel, men stadig lidt statement-agtig. Og noget, jeg synes, der passer mega flot til den her ring, det er sådan en kombination af de her to øreringe. Det er deres Elisa hoop, som er sådan en aflang hoop her, og så også med deres seashell hoop her. Og fordi jeg har to huller i ørerne, synes jeg, det er en rigtig, rigtig flot kombi at have de her to på sammen.
Sådan her for eksempel, det er jeg virkelig har på i mange dage i streg, det her, det lover jeg for. Men jeg synes igen, det giver sådan mega frist og fint og feminin udtryk, samtidig med, at det er en lille smule sejt, og det ser sådan en lille smule sådan solidt ud. Så som I kan se, så er der mega mange forskellige smykkekombinationer og smykkemuligheder. Og jeg synes, I skal prøve at kigge på det hele og se, om der er noget, I kunne finde på at ønske jer i konfirmationsgave. For jeg lover jer for, at det vil være sådan en gave, I kommer til at glemme, hvem I har fået fra i hvert fald. Og her til sidst, så vil jeg også lige hurtigt fortælle jer, at ByBeel faktisk også har lavet sådan en særlig lille konkurrence, hvor I altså kan få et gavekort på 150 kroner, hvis I svarer rigtigt på 3 forskellige spørgsmål. Og det vil der selvfølgelig også være link til nede i beskrivelsesboksen. Det synes jeg også, I skal tjekke ud. Det kunne være en god idé til jer, måske der er konfirmander, og måske godt kunne bruge sådan en gavekort på 150 kroner til et tilskud til nogle smykker, I måske godt kunne tænke jer her på til jeres konfirmation. Men det var sådan set også det, jeg lige ville vise jer. Nu synes jeg, vi går tilbage til Q&A'en. Alright, som sagt, så spurgte vi den på Instagram, om I ikke ville stille os nogle spørgsmål, og vi har fået en hulens masse spørgsmål, så jeg synes egentlig bare, vi skal til at komme i gang. Der er nogen, der både til dig, og så nogen til mig, og så nogen til os begge to. Der er en, der spørger her. Nu er der Ida, har dobbelt navne. Hej Emil, så også. Oh yes, mm-hmm. Det har han faktisk. Emil, han hedder vores fars fornavn til mellemnavn, så han hedder Emil Christian. Mm-hmm. Og Julia Sofia, Ida Emilia. Men du har faktisk døbt Julia Åstrup. Ja, på Julia Åstrup, lige på Julia Åstrup. Og da jeg så skulle døbes, så var min mor fuldstændig forelsket i Ida Emilia med dobbelt E. Og så gik det jo slet ikke, at Julia, hun ikke også havde et mellemnavn. Så nej, du blev faktisk døbt, eller du fik navn? Sen, ja, det var sådan 2,5 eller 3, og du blev døbt, så puttede min mor lige Sofia på. Ja. Så jeg ikke altid hedder Julia Sofia. Men Emil og jeg, vi har heddet det fra start vores ja. Mellemnavn. Men jeg vil sige, vi to bruger mere vores mellemnavn. Ja, Emil har bare, altså sådan, altså, jeg ikke, der er nogen, der kalder ham. Jeg bliver oftest kaldt sådan Emilia, kan mor også godt bare få at kalde mig, i stedet for mit fornavn. Altså, jeg er så vant til det. Så er der en, der skriver status med Ida Emils bolig. Ja, jeg vil lige komme ind derhjemmefra. Lige nu, der er de stort set færdige ovenpå. Altså med det tømremæssige, det vil sige, at de har fået lagt alt det der isolering, gipsplader. Så har elektrikerne været der og trukket elden, så nu er det ligesom sådan alt det der, sådan det solide, hvad hedder det der? Hvad hedder det solide, skal jeg tage alt det håndværksmæssige. Alt det håndværksmæssige. Så nu mangler vi sådan noget som malere, og du ved, lige få sat alt det der el på. Lige nu så er de faktisk i gang nedenunder med at skære. Vi har jo den der glasskydedør. Der er de faktisk i gang med lige nu at ramme den ind, så vi får sådan en normal dør ind. Mm-hmm. Så de er rimelig langt i processen. Jeg tror, de er færdige inden for en uge eller to eller sådan noget. 10 dages tid, tror jeg. Og så mangler i køkken og møbler og sådan noget, og så er de færdige. Så er der en, der spørger, hvor meget er Ida en del af Noble Nordic? Og du er egentlig sådan en ret stor del af det, og sådan hele familien er en ret stor del af det. Man kan sige, det var primært min mor og jeg, der har siddet med det, og altid har siddet med det. Det var min mor og jeg, der sådan har startet det op selv og sådan noget. Min mor og jeg deler meget opgaven imellem os, så jeg står for det lidt altså, mere. Altså jeg gik jo stadig i folkeskole. Ja, ja, præcis. Så jeg står måske lidt mere for sådan det kreative, formidlingen, alt hvad der ligesom hedder kampagne, markedsføring, alt sådan noget. Og min mor, hun står for noget af det mere administrative, men vi tager beslutninger sammen og alt sådan noget. Og så er du jo rigtig meget med på sådan at hjælpe mig i forhold til det her med sådan at sprede budskabet. Dig og Emil også rigtig sødt til at være med nede på lageret og hjælpe med at pakke, når vi er ude på sådan konfirmesser eller pop-up shops eller hvad det nu må være for events. Så plejer I at være med, far plejer at være med. Hvis jeg sidder en dag og lytter til Lipboils eller indpakning eller sådan noget, så er I også altid rigtig sødt til sådan at hjælpe med at køre ud på fjernlager og alt sådan noget. Så jeg vil sige, at det er sådan en ret stor familie-business-ting. Ja. Hvilken vej skal toiletpapiret vende? Vigtigt spørgsmål. Jeg er altså på over. Ja, over. 100% ja, over. Altså jeg kan faktisk ikke forstå mennesker, der har den under. Næste rejse er der en, der spørger om. Og det kan vi jo ikke rigtig svare på lige nu i de her coronatider. Altså, jeg skulle have været til Miami i morgen. Onsdag. Og vi skulle begge to have været til Valté, den første. Ja, Val Thorens i Frankrig. Mm-hmm. Og jeg har siddet i den sidste måned, 2 måneder har jeg siddet med en veninde og planlagt sabbatårsrejse. Sådan, du ved, flere ugers rejse. Så jeg ved det ikke helt. Altså, vi håber jo stadig, at, sådan, at situationen er mere under kontrol, så man kan komme på sådan sommerferie og sådan noget. Men sådan her for resten af året, i hvert fald, lad os sige, at alt det her corona noget, det ligesom løser sig, og verden bliver lidt mere sikkert sted at rejse i. Så jeg vil rigtig gerne tilbage til Slovenien i år. Jeg vil bare godt lave noget med sabbatår. Jeg vil gerne ud og rejse. Så ja, jeg har sådan lidt snakket med en veninde, og så har jeg også snakket med en anden veninde, men det skulle så faktisk være det sådan, næste halve år. Mm. Så det satser jeg lidt på, at vi til den tid måske godt kan komme afsted, ikke? Hvordan håndterer I alt det her med corona? Jeg synes, vi håndterer det godt. Så det vil jeg da sige. Ja. Jeg har haft... Julia, den stikker! Jamen, det er en kaktus. Ah, fucking god, fucking god. Jeg har en kaktus lige herovre. Hav, den gik ind i min hatbue. Nej, jeg tror sgu, den var fake. Nej, den er ikke det. Den stak ikke. Jeg måtte hive den af. Jeg har haft lidt udfordringer, fordi jeg synes det selv, jeg vil betale mig som sådan ret socialt anlagt. Mm. Ikke? Og jeg ser mine venner ret tit, vil jeg mene. Så jeg synes, det har været lidt underligt det der med, at man sidder sådan... Det er godt nok lidt kedeligt om aftenen, må jeg sige, hvor man er vant til sådan at være sammen med folk. Men jeg tager det selvfølgelig 100% seriøst, og jeg er sådan... Jeg, om det er 2 uger, det har så stor en betydning, så kan jeg godt vente med at se mine venner. Præcis, og det er jo det, vi bliver nødt til ligesom at gøre sådan et fælles indsats, ikke? Og hvis alle
prøver ligesom at overholde det, så det er også bare, så kan det være, at vi kommer hurtigere igennem det, og det vil være vigtigt for os alle sammen. Og jeg synes også bare, det, altså det der med, nu læste jeg her i morges, det her med, at der hvor vi er nu, der er vi allerede over det stadie, som Italien var på, og Italien er jo helt nede og ligge lige nu, ikke? Og jeg synes simpelthen, altså jeg kan næsten sådan blive helt irriteret, når jeg hører folk sådan, jamen det er bare en influenza, ikke? Ja, det kan godt være, men det er sat med mega vigtigt. Og det er jo vigtigt især for sådan de svære og de svækkede samfundet, at vi ligesom prøver at stå sammen om det. Ja. Så jeg vil sige, vi tager alle forhåndsregler. For mig har min hverdag ikke ændret sig særlig meget, for jeg er jo vant til at arbejde hjemmefra, og jeg er vant til sådan at sidde her. Så det der med, man, altså sådan, jeg tror, at den største påvirkning har ligesom været på de mennesker, som har været vant til, måske at skulle nå ind på en stor arbejdsplads eller sådan noget. Men jo, der er noget, der ændrer sig. For eksempel har vores forældre, de driver en skole. Min mor driver den, min far han er skolelærer. Så de er hjemme. De er hjemme. Altså, det er så underligt. Vores far han er fodboldtræner. Han træner 5-6 gange om ugen. Mm. Og det er sådan, lige pludselig så er han bare hjemme. Ja. Sådan til aftensmad. I går aften så vi en film sammen. Ja. Sådan hele familien. Det har vi gjort i sådan 100 år, fordi folk er lige hjemme på det samme tidspunkt. Ja. Selvfølgelig ville vi godt have undgået alt det her, men der er også nogle gode stunder i det. Og jeg synes, det er virkelig bladret at se, hvordan sådan hele Danmark bare sådan fælles gør noget sammen. Man snakker så tit om, at vi er splittet, og vi er opdelt, og folk er der forskellige. Altså det kan være alt fra politiske overbevisninger til sociale og økonomiske status og alt sådan noget, hvor sådan, det bladrer at se, hvordan at man rent faktisk sådan kan reagere hurtigt på noget. Man kan, når man skal. Ja, der er rigtig mange, der spørger på alle mulige forskellige måder, om Ida, om du skal begynde at studere. Og hvis ja, hvad du gerne vil studere. Altså, jeg skal ikke studere lige i forløbet. Jeg ved ikke, om det er sådan min faste undskyldning, jeg siger til mig selv, at jeg bliver student som 18-årig. Direkt efter 9. så jeg hverken taget efterskole eller 10. Så jeg blev student, da jeg var 18 år, ikke? Så jeg tænker, at jeg kunne i hvert fald godt lige vente nogle år, et år eller to, ikke? Nu er jeg på mit første sabbatår, og jeg tænker i hvert fald lige at tage et andet sabbatår. Og derefter så vil jeg så se, om jeg så skal gå direkte på, altså sådan fuldt ud på uni, eller om jeg vil tage nogle enkeltfag samtidig. Altså nu ved man jo ikke, hvad der sker i det næste år. Det er også fordi, du ikke har nogen så bestemt retningsfornemmelse. 100%. Eller sådan noget, altså. Hvis jeg vidste, jeg ville være advokat, ikke, så havde jeg jo nok gået og studere med det samme. Men problemet er, at jeg ikke ved, hvad jeg vil være. Ikke? Der er lidt nogle forskellige retninger. Enten noget marketing. Jeg er også sygt meget inde i psykologi, men der skal du bare have et hjernehøjt snit. Altså, så det er held og lykke i det. Så er nogen, der spørger, om vi begge to er vegetar. Og nej, jeg har været vegetar de sidste år. Not me. Nej, altså du spiser tit sådan, når jeg laver noget vegetar, så har du ikke noget imod det. Du spiser faktisk ikke særlig meget kød. Men du spiser heller ikke så meget sådan rødt kød og sådan noget. Det er mere sådan kylling og sådan noget, ikke? Men altså sådan, det er mere sådan til min aftensmad, kan jeg godt lige sådan få sådan følelsen af, at man sådan. Men det er også, det er svært at klare. Jeg er heller ikke desværre, jeg vil faktisk virkelig ønske, men sådan noget som bønner og sådan de der ting, du spiser. Nå, det kan du godt lide. Hvad hedder de der lemsels, hvad de hedder? Linser. Linser. Og sådan noget, jeg er overhovedet avocado. Ikke til det. Avocado kan jeg heller ikke lide rent. Jeg kan godt lide det sådan, når det er blandet på en eller anden måde, ikke? Men sådan nogle af de der, du ved, som skal være det, der er erstatning til kød, det er ikke lige mig, vel? Jeg har først lige lært at spise kikærter ordentligt, ikke? Kikærter og hvad hedder det der, quinoa? Og det er så sådan, vi har tit snakket om, at sådan, at noget af min yndlingsret, det er sådan en eller anden form for sådan grøntsagsgryde. Jeg elsker sådan grøntsager, der har ligget i et eller andet, I don't know, varme, sådan, man sad med noget bid i. Det er alle mine yndlingsretter, hvor i det kan du ikke over. Altså, no way, no way. Ej, sådan en grøntsagssuppe med kikærter og squash og Men jeg er stadig åben over for det. Jeg kan godt sige sådan der, altså jeg spiser stadig sådan noget. Jeg elsker for eksempel at spise hummus og hvad hedder det der vegetarpålæg. Altså det er virkelig lækkert og sådan noget der. Jeg spiser for sådan, der hvor jeg spiser kød, det er sådan til min aftensmad. Ellers skal jeg sagtens gå sådan. Jeg spiser også falafel og sådan noget i mine salater til frokost og sådan noget. Så jeg er altså faktisk ret god. Jeg synes bare, at mindre kød, men det må godt være der. Der er en, der spørger, hvor kender I hinanden fra? Vi blev skabt af de samme to mennesker. Jeg tror måske, jeg mødte dig i sådan noget 3. klasse. Så er der en, der spørger, hvilken slags biler har I hver især? Jeg har en Volkswagen Bubble. Jeg har en Audi. Det har jeg overhovedet ikke. Jeg har den dejligste lille prutbil. Peugeot 108. Den er rigtig nuttet, den passer godt til dig. Den passer, altså jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skulle gøre. Og man kan lave nemme paletparkeringer i den. Man kan lave nemme paletparkeringer, og jeg er en lille, skal lige trædes lidt, den larmer lidt og sådan noget, ikke? Men jeg kan godt lide den. Kører langt lidt. Den kører langt lidt og mega god. Så er der en, der spørger, om vi snart skal til Australien. Og det skal vi. Der skete bare alle mulige mærkelige ting, sidst vi skulle til Australien. For du altså, jeg blev spurgt om over Atlanten. Midt i den periode, skulle have været væk. Jeg skulle have lavet noget på det projekt, jeg er i gang med. Og så gik der ild i Australien, der var mega mange wildfires og sådan noget den periode, så vi besluttede os for at lige udskyde den en lille smule. Så vi ikke helt besluttet været, så vi snakker med til stedet her i februar. Ja. And then corona. Så vi har overvejet sådan, at vi skal gøre det til oktober og november-agtige år, eller vi skal vente til starten. Fordi så er det jo stadig forår, kan man sige. Så lige forår.
Det er meget dejligt. Ellers skal vi tage afsted lige sådan i starten af det nye år 2021. Ja, det er også bare lidt lang tid, så jeg siger til mig selv, at det skal i efteråret. Ja. Fordi så til efteråret, så er det okay. Så er en, der spørger her, både yndlingsmærkelige snack og madkombinationer og gode og sunde snacks. Altså, sunde, ikke? Jeg er blevet mega fan af at spise riskiks, ikke? Men sådan, i stedet for at spise de der mega chunky nogle, så de der helt tynde, de der virkelig gode riskiks. Og så med enten sådan hummus, og så bare sådan noget salt og peber, lækker krydderi. Det er rigtig lækkert, og det er sådan mere sådan, det er bare sådan en sund snack, lidt mere frokostagtigt. Men når jeg så skal sådan spise sådan lidt snack, sød dessert, så kan man også putte en riskiks med f.eks. peanut butter, og enten blåbær eller bananstykker eller sådan noget på. Det er sådan en ret sød snack. Nutella kan man også spise på. Ja, frugt. Jeg elsker bananer. Frugt. Jeg elsker mango, jeg synes, mit liv. Jeg spiser ret mange bananer. Og ved I, hvad jeg har begyndt at ændre? Jeg har altid spist plettede bananer, ikke? Jeg kan godt lide de plettede bananer. Og du har skældt os ud derhjemme, hvis vi har haft sådan mod, ikke modne. Ja, fordi altså plettede bananer, dem der er sådan lidt meget modne, ikke? Med sådan mørke pletter og sådan noget. Det er dem, der er nemmest at fordøje. Og de er sødest, og det er der, de ægte skal spises. Ja. Og I har altid spist, når de var sådan lysegrønne, lige knap gule. Ja, når de helt... Ja. Kan en banan ikke være crispy, vel? Men altså, i bananverdenen crispy. Spiste et par crispy bananer her på sidste, det smager faktisk meget godt. Ja, det gør de sgu da. Hvorfor tror du, vi spiser dem i så mange år? Men derudover, hvad spiser vi sunde snacks? Jeg spiser rigtig mange gulerødder også. Jeg har sådan en glasbøtte inde i mit køleskab, hvor jeg sådan skærer en masse gulerødder og ligger i vand, og så kan man bare sådan snakke i løbet af ugen af dem. Usunde snacks, der elsker jeg tortilla chips med salsa. Ej, det er så svært. Kæmpe craving, altid. Nemt, ikke? Jo. Banankage. Ej, hvad skal jeg tænke mig om? Ud af alle snacks. Ud af alle snacks. Gennemgå til det indre snack kartotek. Vi spiser også begge to rigtig mange smoothies. Jeg elsker mørk chokolade med havsalt. Oh, ja. Mega god snack. Har det liggende i køleskabet, så lige brække et enkelt stykke. Men altså sådan, snack, det er jo også svært at betegne. Altså for eksempel, hvis jeg har lyst til en snack, hvis man har lyst til noget sødt eller sådan eller andet, ikke? Altså jeg elsker sådan noget is. Men det er jo ikke sådan, nu laver jeg lige en snack, så tager man bare noget is. Altså sådan. Ja. Der er mange forskellige. Hvis I gerne vil have, at vi laver en helt video om snacks på et tidspunkt. Jamen det vil faktisk være en yndlingssnack at lave. Snack kombinationer. Det kan være sunde og usunde opskrifter, usunde opskrifter. Hvad egentlig nu har lyst til? Skal vi tage et sidste spørgsmål lige? Vi slutter simpelthen på et af mine yndlingsspørgsmål i verden. Hvis vi kunne være et dyr, hvad for et dyr ville vi så være især her? Oh my god! Ej, helt dyr! Jeg ville være en havskildpadde, fordi det er mit yndlingsdyr i hele verden, og jeg elsker ideen om bare sådan at kunne cruise under vandet. Eller en elefant, fordi de viser, jeg identificerer mig ret godt med sådan en stor elefant. Der sådan en, der bare bestemmer husker og kan alt. Jamen sådan lederen af elefantgruppen. Ja. Så er jeg bare den der jeg også tør fugle, der sidder på ryggen og følger efter. Ej, det er jeg ikke. Pukkelval. Pukkelval. Så tror jeg faktisk, at jeg vil være en delfin. Ja. Fordi at de er ikke farlige. De har ikke nogen, fjender, eller hvad man siger. De ligner, de smiler hele tiden, de er glade, de hopper bare rundt og hygger sig i flok, de sociale. Yeah. Tror jeg faktisk måske meget mig. Alright friends, men jeg tror simpelthen også, at det her, det var de spørgsmål, vi ville svare på for den her gang. Yes. Husk selvfølgelig at give den her video et like, hvis du godt kan lide den, og subscribe, hvis du gerne vil se mere. Og husk selvfølgelig også lige at tjekke mine by-be links ud nede i beskrivelsesboksen. Og så må jeg svare, at det mega var så godt, og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!